Testing, testing. What up? Så er jeg tilbage på vloggen, og jeg er vild med at se dig. Også i 2016. Der er gået lidt tid, siden jeg sidst viste mit ansigt på skærmen. Og meget vand er løbet under broen i bækken langs floden i mellemtid. Jeg har været på ferie i Israel. Så har jeg været op til nogle eksamener, og jeg har læst op til de eksamener. Sydamerikansk missionsselskab stiftedes 1844 af Allen Gardiner under navn af Patagonisk Missionsselskab, men standsedes i sin virksomhed ved den heldigmodige stifters død 1851. Og så har der også lige været en lille juleferie. Højt fra træets grønne top stråler juleglansen. Men nu er jeg bare så klar til 2016. Jeg tror, det bliver et fantastisk musikalsk år. Der er for eksempel 3 stykker Gospel Kids festivaler, som jeg synes, I alle sammen skal se med på. Så er der årsmøde, hvor jeg selv kommer til at være. Lave noget musik for nogle børn og sådan noget. Det bliver kanon. Og så er der selvfølgelig musiklejr i sommerferien. Det bliver vanvittigt fedt. Så der er meget at glæde sig til i 2016. Jeg håber, I alle sammen er kommet vældig godt igennem julen og nytåret. Det er jeg i hvert fald. I dag vil jeg pille lidt ved en gammel klassiker. Og det ved jeg godt, det er jo næsten på listen over dødssynder. Men nu gør jeg det altså alligevel. Det er den gode gamle sang, Jesu lille lam jeg er. Og den er jo dejlig. Jeg vil præsentere en måde, hvor man lige kan peppe den en lille smule op og gøre den lidt sjovere, hvis man har lyst. Men man har selvfølgelig lov til at holde sig til den gode gamle, hvis det er. Man starter med at synge den fuldstændig, som man plejer. Og det kan jo være, inden man synger den, at man lige fortæller om, hvorfor er det, man synger, at man skal være Jesu lille lam. Altså, what? Det er måske meget godt at få forklaret. Når man så har gjort det, så kan man bare synge den fuldstændig normalt. Jesu lille lam jeg er. Og så videre. Og når man så har gjort det, så kan man så lave nogle ekstra vers, hvor man skifter lille ud med noget andet. For eksempel, så kunne man synge Jesu mikrolam jeg er, på sin skulder han mig bærer. Og så bare helt normalt. Over bjerge dybe dage, op til himlens lyse sale. Jesu mikrolam jeg er, på sin skulder han mig bærer. Hatschu! Søndag. Man kan også for eksempel lave en, som hedder Jesu bløde lam jeg er, på sin skulder han mig bærer. Den er meget hyggelig, ikke? Så kan man lave en, som er lidt sjovere. Den hedder Jesu glatte lam jeg er, på sin skulder han mig bærer. Over bjerge dybe dale, op til himlens lyse sale. Jesu glatte lam jeg er, på sin skulder han mig bærer. Og så til sidst, så kunne man lave en, som hedder Jesu store lam jeg er, på sin skulder han mig bærer. Over bjerge dybe dale, op til himlens lyse sale. Jesu store lam jeg er, på sin skulder han mig bærer. Det er da meget sjovt, hva? Og så kan man jo selv finde på flere vers, hvis man har god fantasi. Hvis I får nogle skøre idéer til nogle flere vers, så må I helt vildt gerne poste dem i kommentarfeltet under videoen. Sådan at der er andre, der kan få glæde af det også. Men det her, det var i hvert fald Jesu lille lam jeg er, med 4 ekstra vers. Direkte klar til at bruge i det nye år. Godt nytår!